Okay, jeg tror, jeg sidder fint her. Så mandag morgen, der tog jeg fra Cebu. Jeg blev hentet af Attorney Sheila om morgenen, og så kørte vi fra Cebu hen til Katmai. Kørte vi hen til skolen. Der var ikke helt styr på, hvor jeg skulle sove. Og først var det et forslag, at jeg skulle sove i et hus alene, og så sørge for det hele selv. Men det var jo ligesom ikke rigtigt det, jeg havde sagt ja til, kan man sige. Jeg ville jo gerne prøve at bo sammen med en lokal, og lærte mig, hvordan hverdagen var. Det var ikke meningen, i hvert fald fra min side, at jeg bare skulle bo alene et eller andet sted. Så det var udefineret hele dagen, hvor det var, jeg skulle være. Men hun fandt så ud af, at det var, jeg kunne ende hos Mam Sheila, som så er hende, jeg endte med at bo ved. Den dag, jeg kom hen til skolen om mandagen, det var også den dag, de havde indvielsesceremoni af skolen. De var lige flyttet fra deres gamle skole hen til den her nye, og den var overhovedet ikke færdig. Altså sådan, der mangler indvendigt, der mangler loft i bygningen, og toiletterne er ikke helt færdige, og der er flere, altså der var mange ting, der ikke var færdige. Udearealet var bare sådan grus og jord lige nu. Jeg tror, det var meningen, der skulle være noget græs i stedet for. Men det var fordi, at de var nødt til at flytte fra den gamle, fordi der var ikke nok plads. Så de havde bygget den her nye en, og så var der ligesom nogle sponsorer, der kom og snakkede, tror jeg det var. Og der var ejerne af landet, eller sådan grunden. Og så var der også nogle uddeling af nogle priser til lærerne. Congratulations! Now. Og det var rigtig sjovt, synes jeg. Fordi det var sådan et tema igennem alle mine videoer med Filippinerne, men ris. Så en af præmierne, de ligesom fik for sådan månedens lærer inden for et eller andet emne, det var blandt andet sådan en pose med 5 kilo ris, og så nogle af dem fik sådan 5 poser af 5 kilo med ris. Det synes jeg var meget sjovt. Så fik de også, jeg tror de fik noget chokolade og så sådan noget, et lille billede og en lille diplom. Nogle af dem, de havde færdiggjort deres uddannelse sådan efteråret, eller ja, slutsommeren sidste år. De fik sådan en lille ekstra anerkendelse, så det var også meget cute at se. Her er et hurtigt kig af, hvordan mit værelse så ud hos Mam Sheila. Udenfor var der bananpalmer, og inde på værelset var der egentlig bare en seng og et klædeskab. Der var nogle af de andre huse her, og rundt omkring i mellemarealerne, der løb høns og hunde. Jeg havde også mit eget badeværelse der, og det var sådan her, det så ud. For at komme til og fra arbejde tog et tricycles. Ikke tage mine øjne totalt glossy og puffy, fordi jeg har sovet mega dårligt de sidste 3 nætter. Eller jeg har i hvert fald ikke sovet nok. Og i nat begyndte hanerne at gale klokken 2 om natten. Og så begyndte de bare at gale frem og tilbage, og det var fucking højt. Og der var hunde, der begyndte også at have en språlekonkurrence på et tidspunkt. Men ja, og så har jeg haft test nu, hvor der har været små 5-årige, der har været lidt højlytte. Og det havde jeg også i går, eller der var de 6-årige, men de var endnu mere højlytte. Men i det mindste har jeg snacks. Det hedder turon. Det er frityrestik banan i turon wrappers. Oh, so you don't have them? Yeah, you can come up. Okay, do you want to have this as the thing? Wow, they're fighting! Wait, there was 4. So Malunga is really healthy. Healthy. Yellow. Which one? The blue one or the orange and the green one or the gray? Oh, We had the wallet. Oh, that one is biting. Yeah. He's holding it. Ow.
He's trying to check it. He's trying to get it back to his There are nest. beaks. Wait, where is his nest? Oh, Oh, he did it. and after, are they gonna put? Wow. Are they gonna to his partner there? Really? They'll go back to that owner. No. Derhjemme vil man aldrig få så meget røg ind i værelset. Her er det med vilje, og mine ting kommer til at lugte mega meget røg nu, men det er for at få myggene væk. De der myg, de bliver ved med at sværme rundt omkring mig. Det er egentlig ikke fordi, at jeg er blevet stukket sindssygt mange gange, men jeg prøver lidt her at undgå at få denguefeber. Og så kommer en masse myggespray på, men de sværmer om mig, når det er, de er her. Den her tur er meget unpredictable. Det havde jeg også, jeg kan sige, forventet til en vis grad og accepteret. Men jeg får svar på den mail i dag, jeg har sendt i forhold til mine fridage. Jeg ved ikke, om det er at bryde kontrakten eller hvad det er, men så har jeg bare ikke tænkt mig at blive efter det 6., fordi det gider jeg ikke. The rice is life in Philippines. Ja, rice is life. Vi skulle have malungai-suppe, som var den samme plante som den, der blev fodret til de der papegøjer et par dage inden. Next is another. You wanna ride? En af dagene, der var jeg eksaminator for grade 5. Og selvom børnene var meget larmende, som børn nogle gange er, så var de også meget søde. Og der var også flere af dem, der var virkelig cute at sige, at de synes, jeg var pretty eller beautiful, hvilket var meget sødt. Og så var der også nogle flere gange, der sagde, at jeg lignede en, der hedder Mika fra en filippinsk gruppe, der hedder Bini. Jeg føler, det var meget interessant, fordi jeg har aldrig fået at vide, hvem der sådan ligesom er min lookalike. Og et par dage inden, da jeg var med Nilla, snakkede jeg med en anden, der synes, jeg lignede Peggy Goo, som er en anden sangerinde. Så ja, føler det komplimenter dog. Dagen efter var jeg igen eksaminator. Nagulong si Saulo. Makatubo na. Mihulong siya. Manulong.
Okay, det er lang tid siden, jeg har lavet en hilsen med mit ansigt. Der har været så mange ting, som bare ikke har været så nice, og så har der været dårligt lys, fordi at jeg har virkelig lange arbejdsdage. Vi tager afsted fra Mamma Sheilas hus cirka 7:15, fordi så er der flagceremoni på skolen omkring 7:30, og starter timerne kl. 8. Og så de sidste par dage, udover lige de sidste 2 dage, hvor jeg har været eksaminator, men de 2 dage inden, der havde jeg været med i kindergartenklassen, som er 5-årig, og det har jeg så været 8-10. Og så efter den, så har jeg nogle gange været med i en anden klasse, og andre gange ikke. Og så været sådan kontorarbejde-agtig, a.k.a. tegne nogle plakater. For at være ærlig, tror jeg ikke, der er nogen af dem, der kommer til at blive brugt. Men altså, det er dem her, jeg har lavet, så wow. Jeg tror bare, det var for at give mig noget at lave. Som sådan ikke er særlig vigtigt, tror jeg. Ja, og så er vi først færdige på skolen 17, så det er jo sådan 9,5 time. Og så når vi kommer tilbage, så begynder det at blive mørkt, og så skal vi spise, og jeg er sådan død. Ja, så jeg har ikke haft tid til at lave nogen update, men jeg har været henne ved Mount Capayas i dag. Sammen med Sir Albert, som er en af lærerne, eller han er ikke lærer på skolen. Jeg tror, han er det, vi vil kalde sådan vicerektor. Vi tog afsted kl. 8 om morgenen. Efter en time på motorcykel skulle vi gå cirka 40-45 minutter. Det var forholdsvis nemt, men som man også kan se, var det meget ujævnt. Og fordi der var mudder og sådan noget, var det også rimelig glat, fordi det stadig var lidt vådt. Så man skulle lige sådan være opmærksom, og der var også store rødder og sådan noget, man lige skulle holde øje med. Vi mødte også nogle random mennesker på toppen, så dem tog jeg også nogle billeder med. Og så var vi tilbage allerede ved 12-tiden. Mamma Sheila og hendes 2 børn og hendes mand, de er oppe ved hendes forældre. Jeg tror måske hendes far har fødselsdag, men hun sagde det ikke til mig, men jeg så noget på Facebook. Måske. Og de kommer tilbage om en times tid, men den sidste halvanden time, har jeg været hernede på stranden. Man sidder ikke så godt, fordi det er kæmpe sten. Og stranden derovre er egentlig også kæmpe sten. Og måske er der stole der, den eneste forskel, men det er fint nok. Og til venstre er det egentlig også til folk, der bor i de huse, der er der. Men jeg må godt være her åbenbart. Så her har jeg siddet, kigget på vandet og kigget på mine billeder fra i dag. Når jeg siger mange ting, der ikke har været så nice, så er det sådan i forhold til, der har været virkelig meget miskommunikation med nogle visse personer. Og jeg har skulle snakke med nogen fra Danmark for at få noget hjælp til den der kommunikation. Men det hele er sådan faldet lidt til ro nu, og jeg har fået lov til at få min fridag, så jeg kan tage til Moalboal. Og det var noget af det, jeg rigtig gerne ville. Så det prøver vi at lade ligge ved det. Det er lumpia rolls med peanuts. Jeg må indrømme, at den her sidste del har jeg ikke lavet videre research af, men da jeg var der, prøvede jeg ligesom at spørge, der sad i nærheden af mig, i
forhold til at prøve at forstå, hvad det var, jeg så på. Og basically kom jeg frem til, at de har de her matron queens, eller hvordan man siger det. Og de har en ny hvert år, og de bliver udvalgt sådan lidt som hvis det er Miss Universe, hvor du har sådan værdier og talenter, og du skal ligesom sådan præsentere dig selv, og sådan, hvis du bliver valgt, og du er ligesom også repræsentant for byen. Og hvis du så bliver valgt blandt the contestants, så kan du donere penge til byen, og den person, der så donerer flest penge, bliver så dronning for året. Så teknisk set køber du titlen dronning, og så tror jeg, at pengene går til sådan standard vedligeholdelse af byen, lidt som hvis man betaler skat. Det er i hvert fald sådan, jeg forstår det. So